Vi er gået op ved Ålholm Automobilmuseum, hvor vi står og venter på rytterne fra ridtet rundt i skoven. Og det er jo som bekendt Hubertusjagten, der er i gang hernede i skovene omkring Ålholm. Det er jo lagt ganske dejligt til rette, og det er jo garanteret et skønt område, de har været igennem. Så vi venter med spænding på, at de kommer her til Bilmuseet, hvor de skal have en pause. Og her skulle de være omkring kl. 11. Som vi kan se, så er det jo heldigvis tørvejr. Solen skinner, fuglene synger, og hvordan er det, man siger, der er så yndigt ude på landet. Og de Hubertusjagt. Her er det. Så nærmer de forskellige rytter sig, der har været med i Hubertusjagten. Og det er så foreløbig første afdeling, der er blevet reddet her. Og nu trænger rytterne sikkert til en lille en til nedløbsrøret og 5 minutters fred og ro. Og som de ser, er der også damer med. Det er jo farligt, hvis de ligger og falder. Så skal vi andre være hesten, og så hjælpe dem op igen. Hallo? Her har vi et kendt ungt menneske. Derfor en. Det er jo ikke smagsfilm, vi kører med. Det har været en fin tur. Dejlig tur. Ja, det er det. Og vejret er jo nogenlunde godt til det selv. Det er fint vejr. Dejligt. Hesten her, er det en hoppe, eller? Det er Malak. Det er en valak? Ja. Ja. Hvor gammel er hun? Han? Eller den? Ja, det er klart. Ja.
Han er jo 7 år. 6 er han. 6, ja. Jamen, han ser frisk og veloplagt ud. Det er han. Han er helt på dupperne. Som herren 2 år, hans mester, var. Ja. Ja. Hvordan forventer de at blive placeret i afgørelsen? Men vi har jo ikke rigtig nogen afgørelse i jagten her. Er der ikke? Nej, der skal man bare gennemføre. Det er hovedsagen. Ja. Men der er nogle... Det gør de fleste. Det gør de alle sammen. Ja, men der er nogle grimme strabasser undervejs, ved jeg. Der kan nogen, der kan falde af jo. Men det sker der ikke så meget ved. Nej, men er der ikke også noget med, at man kan få en meget snavset jakke? Det kan man. Det er helt sikkert, hvis man ryger ned i vandhul. Så kan man godt blive lidt våd. Ja, det må man så holde sig fra. Men jeg håber, at både de og hesten gennemfører til UK med kryds og slanger og det her, ikke? Men fortsæt med god fornøjelse. Ja, tak. Være med i sådan en ridning her. Det er hårdt. Er det hårdt? Det er meget hårdt. Hvordan er første afdeling gået for dem? Ikke særlig godt. Ikke særlig godt? Nej. Nå, Hun har løbet fra mig faktisk. altså ikke lige frem til at styre. Nej, hun er dybt for sig, og det er Er det første en ung gang. hest? Ja, det er det. Ja. Jamen, så derfor hun er vel også lidt, hvad skal man sige, interesseret i at komme i gang igen og få det overstået. Ja, tak. Og så komme hjem i stallen. Det går fremad. Hvor kommer de fra? Vordingborg. Vordingborg? Ja. Jamen, det er da også dejligt. Hvad får dem så til at tage herned til Nysted til Hubertusjagten? Interessen? Nej, jeg vil tænke, at prøve en gang, se om det var sjovt. Ja, jamen, det går jeg ud fra, det er. Ja. Selvom der opstår lidt problemer undervejs. Ja. Det kan blive værd nu, det ved jeg. Altså, det er en god fornøjelse. Jo, tak. Det går godt. Ja, det er den. Og hesten lyser. Ja. Indtil videre gør hun det. Nå. Det plejer damerne også. De skulle som Ja. rigtig være fredelige og sådan noget, Ja, og nemlig. nemme at have med at gøre, ikke? Jo. Og det er hun. Ja, det er hun. Ja. Hvor gammel er sådan en hest? Hun er 5 år. Er hun kun 5 år? Ja, det er hun. Det vil sige, den er en forholdsvis frisk ung dame nu. Det er hun i hvert fald. Hvor længe kan de blive ved til sådan nogle Hubertusjagter her? Og dog, det kan hun blive ved med det. Til hun ikke kan mere, ja. Det er hun er... En 8-9 år? Ja, og til hun er 12. Nå, kan de det? Ja. Kan de det? Ja. Hvis de er Hvor kommer de friske. selv fra med Jeg på kommer lov? fra Vordingborg. Fra Vordingborg? Ja. Der er mange hjem. Der er jo ingen garter eller, hvad skal man sige, hestegarden i Vordingborg. Det er altså bare rideinteresse. Det er det, ja. Det er dejligt. Ja, det er dejligt. Jeg håber nu, som de sagde, det gik godt før. Men jeg ved, der er nogle små tips undervejs. Ja, okay. Jeg siger ikke noget, men god fornøjelse. Jo, tak. Du kan godt vise hornet frem. Ja. Ja. Det er så det der fine jagthorn, du blæser de her meget smukke signaler på. Den du blæste, da I startede, hvad kaldes den? Det er samling, den allerførste, jeg blæste. Den allerførste. Ja. Og så blæser man jagt begyndt, Nå. så at rytterne ved, at nu skal de begynde på at ride jagten. Er det så de jagtsignaler, der går ind, hvis man benytter en almindelig jagt eller rævejagt? Det eller er de samme signaler, som bliver brugt, De almindelige jagter? ja, hvor man går ud og skyder dyr. Ja. Det her det er jo lidt Og mere hvad humant. var så det, du blæste her før? Det var frokostsignalet. Frokostsignalet, Ja, godt. det Det vil kan sige, de godt så kommer der et frokosten afblæst. Ja, der blæser man jagt begyndt igen. Jagt begyndt igen. Ja. Godt. Og når du så er færdig, så har I et, hvor jagten slutter. Jagt forbi, ja. Det skal vi se, om vi kan få ram på så til Ja. den tid. Men i er hvert også fald kørt. glæder vi os til at høre dit hornspil her, når nu jagten begynder igen. Det lyder dejligt. Det er godt. Tak skal du have. Selv tak. Vendevold. Det er bare at tage hende ud. Og som vi kan se på rytterne, der rider i volde her, så er der militærpersoner, og naturligvis er de fleste af dem, det er jo almindelige mennesker, der har lyst til heste og til hubertusjagter. Og der er også unge mennesker, der deltager. Så det... Ja. Hvis hun... Goddag igen. Ja, jeg synes jo nok, vi så et velkendt ansigt. Ja. Hvordan er det at være med til sådan noget? Er det første gang? Ja, det er sjovt. Er det det? Var det strabasser? Nej, de var ikke så gale. Ikke så galt. Og det er gået godt for dig? Ja. Det er dejligt. Du har ikke været med til at springe? Nej. Skal du det næste gang? For der er nogle småspring her undervejs, ved jeg. Ja, det tror jeg ikke. Vi springer ikke så meget. De springer ikke så meget, nej. Men det er interessen for heste og så ridesport, der gør, at du deltager her i dag. Men det er da også sjovt, ikke? Jo,
Meget. Men ja, fordi du er jo datter af skytten Vennevold hernede fra. Men der har du vel også haft meget med andre dyr at gøre. Men det er altså hesten, der har tiltrukket sig din opmærksomhed. Ja, det er det. Og det lykkedes virkelig godt. Ja. Hvor længe har du reddet nu så? 6 år. Har du reddet i 6 år? Ja. Og din første hubertusjagt, ja, vi håber, der kommer flere så. Ja. Men god fornøjelse med resten af turen. Jeg skal se, om vi kan ramme dig og følge dig og se, hvordan det går, ikke? Men held og lykke med det. Tak. Ja, det gik fint at komme ud nu. Der kommer nogle små forhindringer senere. Aldrig tage sig sammen til at blive færdig. Du har ikke nogen god sådan opskrifter på hestebøf, ikke? Jo. Hvad er det? Ja, men det er jeg. Jeg er ikke en spændt på det. Der er gang i den nu. Er de delt op i felter? Eller i hold? Eller? Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig været med før, så... Så er det også nyt for dig at prøve sådan noget. Ja, men jeg er bare med som hjælper for min veninde, som rider derude. Og din? Veninde? Ja. Ja. Så står jeg ikke en meter af det her. Der var nogen, der ikke ville springe det, hva'? Hvor fanden bliver det af, de render? De vendte op og prøvede på. Nå, for pokker. Det er da for dårligt. Må de ikke springe, fordi revene ikke vil? Den prøv at vente på det. Så kom den første igen.
køre ned til. Lolland er jo normalt kendt for at være et fladt område. Men jeg håber på, at I så har fundet ud af, at Sydøst-Lolland, der er altså stadigvæk lidt bakker. Og jeg mener også, at der er nogen, der i dag har lært deres hest lidt bedre at kende. Der er kommet mange nye i dag, og jeg har sådan gået og set lidt på, hvordan de er reddet. Og jeg kan se, at der er nogle af jer, der har haft lidt problemer med at holde på hesten. Men jeg håber, at I så har lært lidt mere om jeres hest i dag, så I en anden dag også får lyst til at komme ud og ride jagt. Jeg vil også gerne lige have lov her at takke mine hjælpere for den store indsats. Det er jo altid rart at have nogle friske hjælpere til at hjælpe til med at lave sådan en jagt. Fordi nu har vi reddet 2 timer, men der er jo meget planlægning, går meget tid med at udføre det, og vi skal også herude bagefter og rive det ned, så tak for det. Og Julia, jeg vil gerne... Julia! Ingenting. Julia, kan du tage en hilsen med hjem til din far og mor og sige dem tak, fordi vi kunne få lov at ride her? Det vil vi være meget glade for. Helle Bensen. Ole Max Jørgensen. Lisbeth Carlsen. Leila Henriksen. Ida Jensen. Der er 2. Det er en, der ryger på Felix. Helle Kørup. Helge Kørup. Helle. Henrik Rasmussen. Ulbjørn. P.V. Jensen. Ole Gutmann. Lars Nielsen. Jane Kaspersen. Dorte Nielsen. Dorte Nielsen. Nå. Poul Larsen. Christina Kastrup. Er der nogen, der ikke er blevet råbt op? Så er det ikke betalt nemlig. Ja, det er godt nok. Du kan sige, at der er nogen, der vil melde mig, kan de komme hen til mig? Det er meldinger, og det er ikke ret dyrt. Jeg ved ikke, hvad det koster, men
75 kroner om året. 75 kroner for en sæson, så det er jo noget, man kan nok kunne spare sammen til. Poul Larsen, vil du sige noget om næste jagt? Jeg vil gerne bede jer på jagt forbi. Jamen, jeg vil sige lidt om næste jagt. Ja, vi får lige jagt forbi først. Ja, tak. Vi har ord til formanden. Her, Asger. Jeg skal meddele, at der er så jagt om 14 dage i Næstved, og det bliver ikke på Gavnø, som annonceret først, men det bliver fra Gardehusarkasernen i Næstved. Det ved jeg alle, hvor ligger. Om 14 dage, kl. 10. Er det godt? Ja, så siger vi tak for i dag. Kom godt hjem. Må vi sidde og spise her nogle steder, Ja. jeg kan anbefale? Herude foran. Okay. Nå, Frank Vennevold, hvordan gik så den sidste del? Det gik fint. Der var ingen problemer. Nej, nej. Det er godt. Så glæder vi os til at se dig næste år igen. Tak. Det var hyggeligt. Tak for i dag, du. Ja. Vi har en udmærket rytter her. Frøken Julie Raben Levelser. Du deltog ikke i hele løbet. Nej, det gjorde jeg ikke. Hvad mistede du af det første delen? Ja, Nå. Var anden del god? ja, Var der noget spænding? ja. Var du ved at falde af? Nej, det var jeg ikke. Hvordan kan det være? Fordi jeg har en god hest. Du har en god hest. Ja, eller også har hesten en god rytter. Ja, Ikke? Det kunne er også godt være. nok. Det går det godt. ja, Det var godt. Det var hyggeligt at snakke med dig. lige måde. De køler hesten ind i vognen her. Hvordan gik den sidste afdeling for den? Godt. Den gik fint. Var der skudhold på reven? Ja. Ej, Og jeg de- tog ikke springe de sidste stykke tid. De var lidt Nå. for voldsomme. Var de det? Ja, det synes jeg. Ja. Eller er det hesten, der er for hurtig? Ja, det er det nok også. Ja. Eller også er den for urutineret. Ja, det kan også være. Ja. Det kan også være. Men det kommer jo med alderen, ikke? Det gør det, jo. Jeg vil være ret rutineret for at tage de dybe landinger. Ja. Ja, det skal man jo nok. Ja. Men det gælder også om at sidde fast i sadlen, så det er så vemmeligt, man bliver så snavset på bænken. Ja, skidt være med det. Ja, det kan vaske sig af. Men det var hyggeligt. Jeg håber, vi ser dem næste gang igen. Jamen, der regner jeg da med. Det ser vi frem til. Ja. Nu har vi noget på dem i hvert fald. Ja, Det skal ja. nok lykkes. Ja, jeg er også den her der. Ja. De er jo kendt hernede omkring Ålholm. Ja. Jeg mener, jeg genkender fruens ansigt, men navnet, det står desværre hen. Det er Troels Jørgens kone. Utroligt. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, ja. Hvad synes de om sådan et arrangement som det her? Jamen, jeg synes, det er godt nok. Nu har jeg jo ikke været med til jagten. Jeg har kun kigget på. Ja. Jeg har jo Rider været... fruen ikke selv? Nej, det gør jeg ikke. Det er min mand, der rider. Deres mand rider? Ja, det er Troels Jørgensen, der rider. Ja, men de har været med så vel sagtens i planlægning og tilretlægning. Nej, det har jeg ikke. Det har han selv stået for. Jamen, vi er dygtige, vi mennesker. Ja, Det er ganske dejligt. Men nu er det jo også et skønt område, det ligger hernede i, ikke? Det er det. Det er lagt og dejlige marker, men de må have været lidt vanskelige, for de var jo nypløjer, nogle af dem. Jeg tror ikke, det har det store at sige, men det er værst, det regnede sådan i går, så bliver jorden jo for løs. Ja, Blød og ja, ubehagelig. så kan der nemmere Men de ske en synes, uheld. det var godt. Det synes Og til jeg. alt held har der jo ikke været nogen uheld Nej. nogen steder. Der har været en hverken enkelt heste. hest, der har fået skåret benet på noget pigtrum, men det var ikke noget alvorligt. Ja, nej, men det var dem, der kørte hjem før Ja. anden afdeling. Ej, der var en lige lille pige med en nordbakke også, Var det men det? hun redde færdig. Hun redde ruten Men det er jo også dejligt at se, at vi har militærfolk med hernede. Jamen, de kom med for nogle jagter siden, der prøvede de det første gang, og så har de så været interesseret siden. Hvad nu siger de jagter? Ja. Hvad nummer er sådan her, man har organiseret hernede? Det ved jeg ikke, hvad nummer den er, men man skal deltage i 12 jagter for at kunne deltage i Hubertusjagten til oktober. Ja. Så skal man have nogle forårsjagter og nogle efterårsjagter. Ja. Og når man har fuldført 12 af dem, tror jeg det er, eller 6, jeg ved det ikke rigtigt, så kan man være med til Hubertusjagten, som bliver holdt på Møn, tror jeg, i år, på et gods deroppe. Og det er gerne i oktober måned. Ja. Og næste år var det ikke nej, det var om 14 dage, der var der jagt på... På Gardehusarkasernen i næste. Det lyder interessant. Ja, vi håber, vi ser dem hernede igen en anden gang. Det var hyggeligt, fru Jørgensen. Tak for nu. God weekend. Lige måde. Ja. Han står her. Så kan du...
Vi skal have godt. Nu har vi noget på ham. Det er godt. Troels Jørgensen, når nu man skal arrangere sådan en hubertusjagt, hvor mange timer tager det der? Ja, nu har jeg jo sådan lidt erfaring, så jeg sidder og laver et helt del forberedelse derhjemme, ikke? Og så tager jeg min hest, og så rider jeg ud i terrænet og finder ud af, om man kan ride de steder, der er godt at ride, og finder ud af nu, blandt andet ude ved vandet, om man kan ride i vandet, om det er blødt, eller hvordan forholdene er. Og jeg har også redet ned i engene der, hvor der nu i dag var blevet meget blødt, ikke? Der har vi redet sidste uge, og der var det godt at ride, men så ved at det ændrer sig jo, men der er det så vigtigt, at man har nogle gode ræve foran, som sørger for at finde ud af, hvordan man rider efter de forhold, der så er lige bestemt på det tidspunkt, man så rider. Men det er jo også garvede rytter, som Jamen det er det, ja. Det er jo klart. Men altså så, når man har lavet sin forberedelse, man har redet turen igennem nogle gange, og ved det her kan man ride, så har man nogle gode hjælpere, som så tager med ud og bygger jagten, og der går så, altså vi har brugt 4-5 mand, der var vi cirka 5-6 timer om det. Ja. Så det er sådan set det hele, man har brugt på det. Men der har vi selvfølgelig så transporteret vores grej. Det kommer fra Lundby i det her tilfælde, ikke? Og så kører vi rundt med det. Hvor mange ryttere har der været med deltaget i dag? Der er cirka hver 25. Cirka 25, ja. Og det er sådan meget almindeligt mellem 25 og 30, ikke? Ja. Men der har været mange nye ryttere med i dag, sikkert fordi det har været i avisen. Og det er selvfølgelig rart at se de nye ryttere, men det giver lidt af et problem for de garvede ryttere, fordi de må så vente på de unge, eller på de nye ryttere, ikke, som ikke er så garvede, ikke? Og det er klart, at når man så har den fugtighed og så videre, så er terrænet også mere besværligt. Det tager hårdere på de heste, som ikke er vant til at gå i terræn, ikke? Og derfor har vi haft sådan lidt stop hen ad vejen, ikke? Det er vi jo ikke så glade for som erfarne ryttere, kan man sige. Der skal det helst køre, ikke? Men det er klart, når der kun er måske noget 10 erfarne, og så der måske er 15-20 af de uerfarne, så giver det lidt afbræk i rytmen. Nu taler du om erfarne ryttere. Hvor mange løb, eller hvor mange sådan jagter skal man deltage i, før man deltager i en hubertusjagt? Jamen det er sådan, at vi rider jo hvert år. Ja. Og hvert år, der kan man så kvalificere sig til det, vi kalder hubertusjagten. Ja. Og der skal man så fuldføre 2 jagter om foråret og 2 om efteråret, samtidig med at man så skal fuldføre hubertusjagten. Ja. Når man så er færdig med at have fuldført hubertusjagten, så sker der det, at man løber et opløb, altså et decideret væddeløb. Ja. Og den, der så kommer først, han er så hubertusvinder det år. Det vil jeg. Ja. Han får så handicap næste år, i de næste 2-3 år, og det vil sige, at han kan så ikke deltage i det næste års hubertusjagt uden handicap, så han har ikke så stor chance for at vinde. Men så starter man så forfra igen til næste år, ikke? Og skal gøre det på den måde. Så, jamen, det var ganske dejligt. Nu har I jo også lagt det meget smukt hernede i år, og der var gudskelov ingen uheld. Nej, ikke nogen alvorlige hul her. Der var en enkelt lille hest, der måtte udgå der. Jamen, nu er der almindelig opbrud hernede, så det er jo gået over al forventning. Det har været en dejlig dag. Og solen har givet et dejligt efterårsglans over det hele der. Så det var vi har også været glade for, at Ålholm har stillet terræn til rådighed, fordi det er jo første gang i hvert fald i mange år, at der har været heste på Ålholm og reddet i de her terræn her. Ja. Der har sikkert været før, men det er i hvert fald mange år siden. Så skal vi jo langt tilbage, for det vi står på her, det er jo det, man kaldte ridebanen i gamle dage. Ikke? Så der har jo været, men der skal vi jo nok tilbage til omkring, i hvert fald før, omkring baronens fødsel i 1994, vil jeg tro. Ikke? Så hans søskende og storebroren har nok reddet her, og derfor er denne her så kaldt ridebanen. Ikke? Men der har jo i hvert fald tidligere været heste hernede, men ikke i det antal, og ikke så smukke dyr. Nej. Men vi er i hvert fald meget glade for, at man har stillet terræn til rådighed. Det har været et rigtig godt terræn at bygge i, og jeg har været meget glad for at bygge her, så det håber vi på, at vi kan få fornøjelse af en anden dag. Vi håber, det fortsætter. Det var hyggeligt. Ja, tak for det. Tak. Gå lige ind og bank på nummer 1, og så